Annie, skal vi lige starte med at skrue tiden et par måneder tilbage? Ude bag ved dig, der fandt nogle vilde scener sted, da I blev Danmarksmester. Hvordan husker du tilbage på det nu? Jamen altså, jeg tror det først er nu, at det begynder med at gå op for mig og de fleste andre drenge, at vi vandt mesterskabet. Jeg tror, man skulle bruge nogle uger og nogle dage på lige at få det til at hænge sammen op i hovedet. Men altså, når man husker tilbage på det, så er det jo helt fantastisk. Altså, jeg sad og så videoer fra den dag senest i går aftes, så det er stadig nogle meget stærke minder, man får derfra. Hvordan er det også at kunne se tilbage på, at du jo scorer i sådan en kamp, en historisk kamp for Brøndby? Jamen igen, altså en ting er, at vi vinder mesterskabet, eller en ting er, at jeg scorer, men det der med også at vinde mesterskabet. Jeg kan huske, da jeg sparkede den ind, så skulle det lige gå op for mig, at jeg havde sparket den ind. Det var som om tingene, det tog lidt ekstra tid. Jeg var bange for lige pludselig var og alle sådan ting. Men at jeg har været med til at lave det mål, og ude på sådan en fantastisk kulisse, der nu var, den stemning, der var, det, altså det ligger dybt ind i mig. Ja. Og hvis du sådan skal huske tilbage overordnet set på sidste sæson, set med dine egne briller, hvordan husker du så tilbage på din egen sæson? Jeg har haft en meget ambivalent sæson, synes jeg. Det går meget op og ned. Ikke spillet så meget, som man måske går og håber på, men altså at skulle lære nogle ting, og skulle lære at håndtere det der med, at man også godt kan være ude en gang imellem. Men altså, drengene har jo vundet weekend efter i weekend stort set, og der er nogle andre spillere, der har blomstret, så man kan jo godt se, at det hele giver mening, ligesom. Og der har været en rigtig fin snak mellem mig og trænerne, og omkring, at lige pludselig så står jeg der, og så er det min tid. Så jeg begyndte på at arbejde på lige pludselig at tænke på, hvad jeg kan gøre, når jeg kommer ind på banen, og også tænke over, at selvom man får 20 minutter, kan man gøre en forskel. Og det synes jeg begyndte med at ligne lidt hen mod slutningen, hvor jeg har været med til at lave nogle afgørende afleveringer og hjælpe holdet, når jeg kommer ind. Ja. Så. Var det sværere for dig i starten, det der med kun at komme ind og have 10 minutter i kvarter, eller hvad? Ja, det tror jeg. Jeg tror, det er det der med, at man er måske frustreret over, at man ikke har startet inden, eller man måske ikke er til stede, når man så skal skiftes ind. Ikke at man ikke vil være det, men det er som om, at ens hjerne den går og tænker på alle mulige andre ting, og når man så er ikke lige varm nok, og nu har jeg siddet på bænken i kampen, og jeg kan alligevel ikke gøre en forskel, eller alt sådan ting. Men jeg lærte stille og roligt, og havde nogle fine snak med både træner og spiller omkring, at det skulle være anderledes, når jeg så kom ind. Fordi det var så min mulighed at vise, at jeg skulle spille på, ikke? Ja, og kunne du godt kunne mærke en forskel der i? Altså, vi andre kunne se en forskel, men du kunne også mærke det selv der i løbet af forårssæsonen? Ja, det kunne jeg. Jeg er blevet meget mere moden, både på banen og uden for banen. Jeg er blevet meget mere moden på omkring, hvordan jeg forbereder mig på de 10 minutter, jeg skal spille, eller de 20 minutter, jeg skal spille. Og så tror jeg bare, at hen mod slutningen, der vidste vi godt, hvad det handlede om. Altså, da vi kunne se, at chancen for, at vi vandt mesterskabet, var der. Der tror jeg bare, der var man lidt ligeglad om, hvem der spillede, hvem der ikke spillede. Vi var jo et sammenhold til sidst, og dem, der spillede fra start, dem skulle man bare støtte så meget, man nu kunne. Og dem, der kom ind, måtte man bare komme ind og efterlade et godt indtryk og gøre en forskel. Mm. Lærte du også noget af de her episoder, der var undervejs? Der var et par kampe, hvor du ikke var med på grund af nogle ting, som ikke har noget med fodbold at gøre? I den grad. Det er klart, når man har kvaret sig eller dummet sig, så skal man straffes for det på den måde. Jeg synes, Niels har været rigtig, rigtig god til at ikke at straffe mig, men mere måske tage en snak og give mig det som en læring. Så det er klart, at når man så har været ude og dumme sig eller kvare sig, så vil jeg jo også gerne vise noget. Og især efter Randerskampen, hvor jeg ikke var med der, der sad jeg faktisk derhjemme og sagde til mig selv, at jeg ville ikke kunne lære at leve med, hvis ikke jeg gik ind og gjorde en forskel næste gang jeg spillede. Så spillede jeg så kampen efter mod Midtjylland, hvor jeg kom ind og lavede en assist til Pavlovic, hvor jeg så ville bygge videre derfra. Og resten af mesterskabsspillet var på det samme høje niveau? Det var det. Du kommer ind i Nordsjælland kamp og spiller fra start, da I oppe er ude. Ja, det gjorde jeg. Og spiller en god kamp deroppe. Det synes så, jeg. Så kørte det derfra med lidt mål og assist. Så. Apropos Joppe, så I havde et rigtig godt, eller har et rigtig godt forhold til hinanden. Ja, det må man sige.
Det med et smil på det ene øje, og med en tårer på det andet øje, at jeg siger farvel til Joppe. Jeg, altså som du selv nævner, han er jo en af mine bedste kammerater, både på banen og uden for banen. Jeg er sindssygt stolt af ham, alle de ting, han har opnået, og den sæson, vanvittige sæson, han har haft. Jeg er sindssygt stolt af ham og glad på hans vegne, men på den anden side, så har jeg haft en hverdag med Joppe, stort set hver dag, siddet ved siden af hinanden, grint sammen. Vi har altså næsten grædt sammen i tårer efter kampen mod Nordsjælland, hvor vi har vundet mesterskab og hjulpet hinanden og støttet hinanden. Så det er klart, at jeg kommer til at savne ham af helvede til, men Joppe er en fantastisk fodboldspiller, og han skal ud og prøve sig af på nogle lidt større hylder. Jeg ønsker ham alt det bedste herfra, og jeg vil følge ham. Og så selvfølgelig er vi jo stadig venner uden for banen, så kan det være, at vi forhåbentlig ses et andet sted om nogle år. Hvordan var det her med at være så gode kammerater, men også samtidig være en form for konkurrenter? Jo, men det tror jeg faktisk var det fedeste ved det faktisk, at jeg spiller ikke til en, som gør det fantastisk, og samtidig med, at han er min ven, men han har også ligesom haft min vej omkring, at han har også siddet på bænken, han har også haft et år, hvor det har været sådan frem og tilbage og alle sådan ting. Så det er sådan, vi tager ved læring ved hinanden. Jeg gik og sagde til ham uge efter uge, du skal ikke kigge dig tilbage, du skal bare fortsætte, du skal blive ved med at score mål, og ikke tænke for meget, og blive ved med at gøre det, du gør. Og omvendt sagde han til mig, at lige pludselig så var det min tid. Om vi så var sammen derinde, eller om det var mig, der alene, eller om det var ham alene, så skulle det nok komme. Så det har været en rigtig god sparring, synes jeg. Og der er nogle fantastiske jubelscener af dig i Joppe, hvor du falder simpelthen med pokalen, da I løber rundt med den. Ja, det gør jeg. Det er faktisk det første, han sender til mig, da vi stod op dagen efter. Der kunne han finde en gift med hvor jeg falder. Det er fantastisk. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad der skete, men det har vi gået og grint over lang tid, kan jeg hilse at sige. Ja. Men hvad er det for et hul, der er nu efter Joppe, som blandt andet du skal være med til at udfylde? Jamen, det er jo altså først og fremmest Joppe, han deltager jo i, han har jo været med i stort set alle vores mål, vi har lavet. Han har været rigtig skarp til at sætte de andre spillere op, og også selv komme med i felt og lave nogle kasser. Så det er selvfølgelig der, jeg skal bygge på, men omvendt kan man også sige, at Joppe, han var lidt mere 10, end jeg var. Han er lidt mere offensiv orienteret, og han skal sørge for at være kreativ på den sidste tredjedel. Det skal jeg selvfølgelig også. Men hvor jeg måske lidt mere feltspiller, der både kommer med frem og tilbage. Så det er klart, at jeg skulle prøve at se, om jeg kan udfylde nogle af de mål, jeg sidst han har lavet. Men selvfølgelig så skal jeg også tilføje mit spil. Det er ikke sådan, at jeg skal gå ind og være den nye Joppe, eller være en kopi af Joppe. Jeg spiller mit spil, og de ting, som jeg er god til, det skal jeg prøve at sætte i spil, så jeg også kan hjælpe holdet. Og hvordan føler du dig rustet til den sæson, der nu venter, hvor det ser ud til, at du er en af dem, der nu skal spille mere fast, end det har været? Jo, altså, jeg har været i truppen nu halvandet års tid. Jeg har prøvet at starte inden. Jeg har startet ude. Jeg har lavet med at spille. Jeg er ikke blevet udtaget til nogen kampe. Jeg synes, det er på tide, at jeg begynder med at... Eller jeg synes også, at jeg selv kan mærke mig selv, at jeg er blevet moden på banen og uden for banen. Blevet mere professionel. Selvfølgelig så er det et år, hvor man kan sige, at jeg gerne vil komme til at spille nogle lidt flere minutter. I og med, at vi også har så mange kampe, vi skal spille i år. Så jeg holder snuden i spor, og jeg arbejder stenhårdt hver dag. Fortsætter med det. Og så håber jeg da, at jeg kan vise det i kampene også. Sådan, så jeg kan spille uge efter uge. Du har også fået en masse erfaring sådan på international plan. Spillede, ja. Er du snart op på 10 A-landskampe? Jeg er på 7 landskampe. 7? Ja, okay. Og 2 kasser? 3 kasser. 3 kasser? Det, okay. skidt researcher. Men, nej, men det er jo flotte tal altså for et A-landshold. Hvad har det betydet for dig? Jamen, det har betydet sindssygt meget. Altså, jeg har jo ikke spillet, i og med at jeg ikke har spillet særlig meget her, og man kunne nogle gange godt have brug for det der, hvor der kom landsholdspause og få nogle succesoplevelser. Det var som min måde at holde min selvtillid op på. Det var, at jeg så kunne tage ned med landsholdet og få lidt spilletid derhenne, score et mål eller få nogle minutter i benene. Så det har været helt vildt fantastisk, synes jeg. Det har også hjulpet mig til hele tiden at holde mig skarp. Kan du også godt mærke, at det er noget, som giver noget ekstra, altså kan man spille fast i Brøndby, og kan man spille fast for det tunesiske A-landshold, så står man ret godt rustet. Ja, det gør man. Altså hvis man spiller fast i Brøndby, og man også spiller fast
på det tunesiske A-landshold, hvor vi har nogle spændende kampe og nogle spændende tider, vi kommer ind med, så er det klart, så ser det jo spændende ud. Ikke? Mm. Hvad var egentlig tankerne i forhold til, du var inde omkring det danske U19-landshold? Mm. Så hvilke tanker gør man sig i sådan en proces, hvor man lige pludselig bliver kontaktet af et A-landshold? Det er noget ja, andet. Det er klart. Jeg bliver faktisk kontaktet lang tid før, jeg tager min beslutning. Præsidenten for fodboldforbundet og A-landstræneren, de fløj herop. Et år inden jeg tager min beslutning, hvor vi sad til et fint møde, hvor de fortalte om projektet, de ville med mig, og hvor meget de ville mig, og alle de ting der. Jeg vendte jo så hurtigt tilbage til dem og sagde, at jeg ikke kom til at være landshold lige med det samme, men jeg ville gå og tænke over det til den rigtige timing var der. Så det har været en overvejelse, man har gået med længe, og ikke noget, man lige har fundet ud af på en uge. Mm. Og hvad betyder det for dig, og altså, jeg tænker også din familie, med rødderne i Tunesien, at se dig i den landsholdstrøje? Jamen, det betyder sindssygt meget for dem. Altså, både det familie, jeg har i Tunesien, de er jo sindssygt stolte. Men også min egen familie, mine forældre og søskende, de er jo også sindssygt stolte, hvilket de har været uanset hvad. Jeg har stadig nogle diskussioner med mine søskende om, at de stadig mente, at jeg skulle måske have prøvet at gå efter det danske, men de støtter mig jo i det hele, og derfor så de er også stolte af mig. Men var det også en del af sådan overvejelserne i forhold til, okay, kommer jeg på det danske A-landshold? Eller nej, faktisk ikke. Altså, jeg har det sådan, hvis ikke man tør at tage udfordringer op, så skal man ikke spille fodbold. Men det er klart, altså der er sindssygt lang vej, i og med at de gør det så godt. Det kunne man jo bare se her under EM. Der er lang vej, det er ikke det, men jeg tror bare, at de oplevelser, jeg kunne få med nu her, på så ung en alder, og samtidig med det, så har jeg jo stadig følelse, at jeg har mine bedste forældre dernede. Så det synes jeg, det var ikke en nem beslutning, men jeg har været glad for den indtil videre. Ja. Nu er du... Jeg har sagt farvel til nogle spillere her, og nu kigger I sig ind i en ny sæson. Føler du, at du er en af dem, der skal tage et skridt op nu, også i forhold til med at tage ansvar og sådan nogle ting? Mm, det synes jeg. Vi er jo et ungt hold, og der er sindssygt mange unge spillere. Det er klart, når man har været her lidt længere tid, så får man lidt mere ansvar, vil jeg sige. Og nogle lidt flere opgaver, både på og uden for banen. Det er klart, jeg vil sindssygt gerne være en af dem, der kan være... ham, der hjælper de nye, eller ham, der sætter krav på banen og uden for banen. Så det er klart, jeg tænker, vi unge spillere, som har været der et stykke tid, alle sammen skal rykke niveau op i forhold til vi kan forlange lidt mere af hinanden. Ikke? Ja, og vi skal ikke være bange for, at du bliver solgt den her sommer, eller hvad gør du der af tanker om det? Den her sommer nu her? Ja. Ej, det tror jeg ikke, det bliver. Det skal man ikke gå og være bange over. Okay, godt nok. Jamen, vi skal bare lige være sikre på, at vi ikke alle sammen smutter på en gang. Hvem sidder du på siden af i omklædningsrummet nu, hvor Jop ikke er der med? Jeg har Peter Bjur på højre arm, og så har jeg en fri venstreplads. Nå, så vi må se, hvem der er heldig på den. Det er spændende, hvem der får den. Hvor meget glæder man sig til at gå ind i en sæson, hvor man ikke bare skal ud og forsvare et Danmarks mesterskab og rejse Danmark rundt som danske mestre, men også... spille et europæisk gruppespil? Det glæder man sindssygt meget til. Det er jo helt vildt, altså det der med, at, altså jeg tør næsten ikke at drømme om, hvis vi får lov til at spille Champions League her på Brøndby Stadion. Det er jo det, klubbens ambitioner er, det er det, fansene har gået og ventet på længe. Det er det, vi har kæmpet op imod, så at man lige pludselig kan stå der om nogle måneder, det er fantastisk. Og hvis du kigger på truppen, som den ser ud nu, der er jo ikke kommet så meget ind, kan man sige. Hvem tror du ligesom bliver profilerne i den kommende sæson for jer? Udover dig selv, selvfølgelig. Jamen, der er en masse spillere. Altså. Jeg tror, at det er klart, at vi kender jo alle sammen til Maxø og Ure, som er profiler i Superligaen lige pt. Men jeg tror også, der kommer nogle nye op. Hvem det bliver, det ved man aldrig. Det kan være rigtig hurtigt. Man kan bare se med Joppe. Han startede ude første kamp, så han har ikke kigget sig tilbage lige siden. Så det bliver spændende at se. Jeg tror, der må være nogle unge spillere, der måske kommer op og overrasker. Og dine forventninger til dig selv? Har du sat dig nogle mål for sæsonen? Ja, det har jeg. Jeg har selvfølgelig sat mig nogle mål omkring, at jeg skal have mere spilletid. Jeg skal bygge et lidt mere stabilt niveau, og jeg skal være lidt mere moden på banen, sådan så at jeg kan hjælpe mine holdkammerater på bedst vis.
Og det ikke handler om tunneler og alle sådan nogle, de lækre detaljer. Ja. Ikke at jeg skal tage det fra mig, men måske være lidt mere moden. Og det er de skridt, som jeg synes, jeg begynder med at... Og du kender jo Mads Hermansen rigtig godt. Det gør jeg. Er du tryg ved, at han skal stå? Det er i den grad. Mads Hermansen er sindssygt dygtig målmand. Det har kun været et spørgsmål om tiden, hvornår. Nu er det hans tid, og jeg tror, vi bliver glade for ham. Fedt. Og hvordan er det egentlig at være en del af sådan en ung trup her, hvor... Altså, at der også bliver gjort plads, netop som vi ser med Mads nu, som der også er plads til dig nu, der har været plads til jobbe tidligere. Så. Mm. Jamen, det er jo fedt. Altså, det er jo drømmescenarie for en ung spiller at kunne være i en klub eller en trup, hvor der er en masse unge, man kan læne sig op af. Og hvor man kan se sig selv spille, hvor vejen ikke er så lang, at man næsten ikke tror, man kan få noget spilletid. Det er, jeg elsker at være i det. At der er en god balancegang mellem det. Og Superligaen starter på søndag. I starter i Aarhus. Det Hvordan bliver det at komme tilbage dertil? Det bliver et helvede, men altså, vi rejste derfra sidst med nogle meget gode minder og stærke følelser. Så man ikke vil gøre det derovre, så tage 3 point med hjem igen. Det håber vi, Agnes. Tak fordi du har været med i hvert fald. Det var så lidt.